Jeg har lige herover, der har jeg min gode ven, der hedder Gino. Og det er jo fordi, at sådan en figur her, hvor man bruger og sætter tøj på, det hedder en Gino. Og så tænker jeg, at det lyder som et pigenavn, men det er en dreng, så jeg kalder ham for Gino. Så det er Gino. Og han har en bror, der hedder Stolo. Fordi det er en stol, men jeg havde ikke en Gine mere. Så derfor er det Stolo. Så det er Gino, og det er Stolo. Og Gino og Stolo, de havde en far, som elskede dem. Han havde en far, der elskede dem helt vildt meget. Og det var det specielle ved Gino. Det var, at han elskede faktisk Gino så meget, at han var hans yndlingssøn. Gino var farens yndlingssøn. Og Gino, faren, han havde simpelthen skabt Gino helt fra begyndelsen af. Inden Gino overhovedet blev født, så var han skabt og allerede inde i tankerne på faren. Og faren tænkte, jeg vil lave Gino til min helt specielle yndlingssøn. Og jeg har jo også Stolo. Og Stolo, han skal være min helt specielle yndlingssøn. Og så er det, I tænker, kan man godt have to yndlingssønner? Ja, det kan man godt. Fordi de to sønner, de var fuldstændig forskellige. De var så forskellige, at de slet ikke lignede hinanden. I kan godt se, at den ene han ligner den, og den anden ligner den anden. Og sådan var det også inden i dem selv. Inden i de ting, de kunne, der var de meget forskellige. Gino, han var en rigtig, rigtig, rigtig dygtig fortæller. Og det var fordi, at faren tænkte, da han skabte Gino, jeg vil have en dreng, som der kan fortælle historier som ingen anden. Han skal fortælle vigtige ting og sager. Og Stolo, han fik den evne, at han skulle være rigtig god til at passe på dyr. Han var så god til at passe på dyr, hvorimod at Gino, han kunne slet ikke finde ud af dyr. Så derfor kan I godt sige, at det var to vidt forskellige mennesker, og det var begge to Guds yndlingssønner. Men nu snakker jeg lidt omkring Gino, så stiller jeg lige Stolo herhen. Nu må du have det godt, Stolo. Så Gino, han havde fået rigtig mange talenter. Et af dem, det var, at han var et dygtig fortæller. Han kunne fortælle den ene historie efter den anden. Og når han fortalte historier, så sad alle børn og voksne med åben mund og polypper. Og så er det, at de tænker, hvad er polypper? Polypper, det er sådan nogen, der sidder inde, helt inde bagved herinde. Og hvis de fylder for meget, så får man dem fjernet. For ellers så bliver man forkølet hele tiden. Så når man siger, at man sidder med åben mund og polypper, så er det fordi, man sidder sådan her og lytter. Og så hvis ens polypper er for store, så kan man se dem, hvis man kigger rigtig godt efter. Og derfor, alle folk, når han fortalte historie Gino, så sad de med åben mund og polypper. Og der kunne de sidde i timevis og lytte efter den ene historie efter den anden. Og det var sådan, at hvis Gino han manglede idéer, så fordi han var tæt på sin far, så fik han historierne af sin far. Så det galt for Gino om at holde sig rigtig tæt på sin far. Og Gino havde det godt. Han havde det rigtig godt inde i sit hjerte. Og fordi han brugte de gaver, som han var født til, så opdagede han, at han fik selvtillid. Det vil sige, at man føler, at nej, det her det er jeg altså god til. Så han havde en god selvtillid, fordi han brugte den gave, som faren havde givet ham, da han blev født, altså hans talent. Så fik han selvtillid indeni, og når man får selvtillid og føler, at man har det godt med sig selv, så sker der det, at man bliver god til at omgås andre, og lige pludselig så oplevede han, at han var også rigtig, rigtig god til at få venskaber, og han havde rigtig mange venner. Og han oplevede at føle, at fordi han havde mange venner og havde et dejligt liv, så følte han,
at han var elsket. Ikke kun af sine venner, men også af sin far. Gino var en glad mand. Han brugte den gave, han var blevet født med. Og fordi han gjorde det, hvad var det så? Så fik han selvtillid. Og når man får selvtillid, så oplever man, at det smitter af, så man også godt kan få mange gode venner. Og så til sidst, så føler man sig elsket. Og det går bare i en stor ring herinde. Og han havde det så godt, og han holdt sig tæt til sin far. En dag, så sagde Gino til sig selv. Mig selv, sagde han. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan finde ud af at fortælle historier, uden at jeg er tæt på min far. Fordi jeg ved godt, at min far, han giver mig nogle gode historier. Men jeg tror faktisk, at jeg vil prøve at tage et sted hen, hvor jeg ikke er sammen med min far. Så han bestilte en samtale ved sin far, og det er faktisk ikke en rigtig samtale, fordi en samtale, så er man to, der taler sammen. Men han ville faktisk kun tale selv, for han ville ikke høre sådan helt, hvad der blev sagt tilbage. Så han gik ind til sin far. Hej far! Hej Gino, siger faren. Far, jeg tænkte på, at nu har jeg jo været rigtig tæt på dig altid. Ja, siger faren. Og har du det godt? Ja, jeg har det rigtig godt. Men jeg tænkte, at jeg godt kunne tænke mig at leve uden dig. Hvorfor, Gino, siger faren? Jamen, har du det ikke godt? Jo, jeg har det godt. Men jeg tænkte bare, at jeg tror godt, at jeg kan klare mig fuldstændig selv. Så hvis nu, at jeg har jo ikke rigtig nogen penge, men det er jo sådan, at når man dør, så arver børnene. Så hvis nu, at du er jo ikke død, vel? Men jeg kunne jo måske bare få noget af den arv, som jeg skulle have, når du engang dør. Så hvis jeg bare lige fik det, kunne du ikke dele det mellem Stolo og mig? Jamen, er du sikker på, at du vil det, sagde faren? Ja, jeg vil altså ud og leve selv. Så tog faren og delte sin arv og gav sine penge til Gino. Og Gino tog pengene ned i lommen, og så tog han ud. Og ved I hvad? Det var sådan, at Gino, da han kom ud, så begyndte han med at fortælle historier. Den gave, som han havde fået helt fra han blev født af, og han fortalte historier. Og han var dygtig til at fortælle historier. Han fortalte, og han fortalte, og han fortalte, og fortalte, og fortalte. Problemet var bare, at fordi han ikke var tæt ved sin far, så blev han ikke nyinspireret for ham, der havde opfundet historierne. Så han fortalte og fortalte ud af sin historie. Og lidt historie til dig, og lidt historie til dig, og lidt historie til dig. Og folk, de lyttede med åben mund, og hvad? Åben mund og polyper. De lyttede, og de lyttede, og de lyttede. Og han... Det går jo godt, det her, uden min far. Og han havde stadigvæk noget selvtillid. Det går rigtig, rigtig godt. Og han gav ud af det ene og det andet. Og jeg har forresten også, er der ikke nogen af jer, der vil blive at spise? Og han gav både til mad og det hele. Sådan her. Så. Og lige på sin dag, så begyndte han med at mærke, hvor er min... jeg har lidt svært ved at fortælle en historie. Hvem var det nu, der plejer at lære mig historierne? Hvem var det, der plejer at lære historierne? Det var farmanden, ja. Men nu havde han jo ikke faren, han kunne snakke med. Han har jo valgt at ville leve væk fra faren. Og pludselig var der ikke flere historier. Men altså... Jeg har jo min selvtillid, siger manden, eller Gino der. Men efterhånden, som han ikke havde flere historier, og det blev noget værre vrøvl, han sagde, jo mere forsvandt der af hans selvtillid. Til sidst var der ikke mere selvtillid. Han havde ikke nogen tro på sig selv. Jeg er lige i gang med den anden arm lige om et øjeblik. Det var godt en opmærksom seer dernede. Hans selvtillid forsvandt. Troen på, at han kunne finde ud af det.
Og så pludselig så oplevede han, at når han ikke, den gave, han havde fra barn af, når han ikke rigtig kunne bruge den mere, fordi han kunne godt bruge den, men han blev ikke fyldt med de der gode historier, fordi han ikke var tæt ved sin far. Og så forsvinder selvtilliden, og så troede han ikke på, at han kunne være nogen god, og pludselig var alle hans penge også forsvundet. Og så oplevede han, at alle hans venskaber begyndte med at smuldre. Tror I, han føler sig elsket stadigvæk? Nej. Lige pludselig havde han en oplevelse af, at han ikke følte sig elsket. Men han var jo stadigvæk Gino. Faren havde jo lagt alt det ned i hans hjerte. Men han oplevede pludselig, at alt den kærlighed, han havde fået fra faren, den kunne han ikke mærke mere. Det er ligesom om, den er væk. Det er ligesom om, at al min selvtillid forsvinder. Den selvtillid, som faren har lagt ned i hans hjerte. Det hele smuldrede for Gino. Se lige her. Hvordan synes I, han ser ud? Han ser lidt afklippet ud. Og der stod Gino. Pludselig skete der det i landet, at der står i Bibelen, hvor historien den står i, at der kom en hungersnød. Og den form for hungersnød, det kunne være det der med, at man var sulten, at der ikke var noget mad. Men det kan også være en anden hungersnød. Og den hungersnød tror jeg, at jeg kalder, at det var ensomhed. Han oplevede, at der var en ensomhedshungersnød i hans hjerte. Åh nej, tænk den. Bare jeg var blevet hjemme ved min far. Fordi hjemme ved min far, der var der tjenere. Og der er, må jeg lige prøve at se, jeg havde udvalgt to tjenere. Grace og Alex, vil I komme op? Der var hjemme hans far, var der to tjenere. Og den ene tjener, du sidder der. Og den anden tjener sidder her, så skal I være klar med det også. Hjemme ved min far, der er der tjenere. Og tjenerne, de får altid mad. Og her er jeg. Jeg har ikke flere penge. Og jeg har ikke noget mad. Og jeg føler mig ensom. Og hvad skulle han gøre? Jeg kunne jo gøre det, at jeg prøvede at få et andet arbejde, sådan at jeg kunne tjene nogle penge, sådan at jeg måske kunne komme til at leve selv. Og så prøvede han at se, om han kunne finde et arbejde. Og han blev faktisk grisepasser. Og nu har jeg jo gris derhjemme, og jeg ved godt, hvorfor man synes, at grisepasser nogle gange ikke er så dejligt at skulle arbejde med. Det ville være rigtig dejligt at arbejde med, hvis man var Stolo, fordi Stolo, han kunne finde ud af at forstå dyr. Men det kunne Gino ikke. Og han kunne ikke forstå, hvorfor at grise, de sviner så meget. Men det gør grise. De laver noget værre svineri. Og det var sådan, at når svinene de skulle have noget at spise, så smed man maden ud på jorden, og så spiser de det, og de smasker, og de graver i det. Og Gino, han var faktisk så sulten, at han tænkte, bare jeg kunne spise noget af det mad. Og det kan jeg godt fortælle, det kan være ulækkert, det mad. Men han var så sulten, at han havde lyst til at spise det mad, og han følte sig så ensom. Åh nej, sagde Gino. Jeg synes, mit liv er mislykket. Det var slet ikke sådan, som det var planlagt fra begyndelsen af. Min gave, som jeg har fået af min far, den er forsvundet. Jeg tror ikke på mig selv. Jeg er ensom, jeg har ingen venner, og jeg føler slet ikke, at jeg er elsket. Og jeg synes, mit hjerte er holdt op med at banke for det, som det virkelig skal banke for. Hvad skal jeg gøre? Pludselig tog Gino sig selv til ansigtet og sagde, jeg tror, at jeg vil prøve at tage hjem til min far. Det er godt nok lidt pinligt. Jeg har brugt alle pengene, og der er ikke rigtig noget ordentligt tilbage af mig. Men jeg ved i hvert fald, at tjenerne derhjemme, de bliver behandlet bedre, og de har det bedre, end jeg har det. Og så tog Gino afsted. Hjemme på området, hvor faren var, der stod han og kiggede. Han savnede sin søn så inderligt. Så inderligt, så det gjorde fuldstændig ondt inde i hans hjerte. Hver eneste dag tænkte han på, hvordan at det gik med Gino.
alle de gaver, jeg har givet ham, alle de talenter, jeg har givet ham. Han ønsker at leve uden mig. Hvordan må det gå ham? Og pludselig langt væk så han, at der kom en noget. Tjener, sagde han til ham, der havde kikkerten. Tjener, må jeg få min kikkert, tjener? Alex. Du skal skynde dig op, du. Tjener Alex, må jeg få min kikkert? Ja, tak for det. Og så kiggede han ud. Jeg tror, det er Geno. Jeg tror, det er Geno. Og så gik han tættere på. Han kunne mærke, hvordan klumpen i halsen kom højere op. Det ligner ikke Geno på tøjet. Han tog i hvert fald ikke sådan ud, dengang jeg tog afsted. Men den måde, han går på, det er Geno. Geno, råber han. Geno! Og Geno, han gik der. Åh nej, min far vifter, kan jeg høre. Han kommer sikkert og siger, kan du så gå væk, kan du så gå væk, kan du så gå væk? Og det har han jo også ret til, tænker Geno, fordi jeg har jo brugt alle pengene helt forkert. Og jeg ser jo helt forkert ud. Og da Geno kom tættere på, og tættere på, og tættere på, så kom faren. Geno, min dreng, velkommen hjem. Og Geno, han lagde sig straks ned og sagde, åh far, prøv lige at se, hvordan jeg ser ud. Der er intet af det, som du har givet mig, der er lykkes helt for mig. Alt sammen er smuldret fuldstændig væk. Og faren sagde, Geno, rejs dig op, min dreng. Ja, men far, jeg ser jo helt forfærdelig ud, og jeg har ødelagt det hele. Faren kiggede ham ind i øjnene, tog ham omkring ansigtet, kiggede ham ind i øjnene, og så sagde han, Geno, jeg kan se i dine øjne, at du er derinde. Det er jo dig, Geno. Jamen far, det hele er jo smuldret for mig. Planen mislykkes. Og faren kiggede på Geno og sagde, Geno, den er ikke mislykket, jeg kan se det. Det, jeg har lagt i dit hjerte, fortryder jeg aldrig. Vi skal bare finde det grav frem igen. Tjener, sagde han til den anden. Må jeg få noget nyt tøj? Tak, hvis du lige vil stå der, tjener. Og så tog faren. Og gav Geno noget nyt tøj på. Han gav ham en ny chance. Tak, og Geno, vil du holde den? Tjener, vil du holde den også? Ja, det er fantastisk. Se lige her. Geno fik nyt tøj på. Sådan her. Og tjener, må jeg få dem der? Ja, det var godt. Sådan her. Ja, og vil du også holde den? Tak for det. Det må du gerne lægge derhen igen, tjener. Her. Ej, men far, det er altså alt for meget. Jeg har jo ødelagt det hele. Ved du hvad, sagde faren? Du er min søn, og jeg elsker dig, og jeg vil altid elske dig. Og han sørgede for, at fordi han kom tæt på faren igen, den gave, han har givet ham helt fra, at han var i farens tanker, og han blev født med, hvad god som fortæller. Han sørgede for, at han fik en chance igen. Og fordi han var tæt på faren, så oplevede han igen, at han fik selvtillid. Han oplevede at få de rigtige venskaber igen. Og han oplevede at føle sig elsket. Og nu er jeg jo lige spændt på, om der var en nål, den var her. Men mit hjerte, hvad med det, tror I? Tror I, faren kunne gøre noget ved det? Alle de stumper her. Faren, han tog Genos hjerte. Han tog det i sine hænder. Og så sagde han, Geno, giv mig dit hjerte. Så kiggede han ham ind i øjnene og sagde, du er i mine tanker, og du er i min plan, og du får altid en chance til. Og der oplevede Geno,
Og det er det, det hele drejer sig om. Det er jo ikke bare en historie. Men er der nogen, der ved, hvem faren er i historien? Fuldstændig rigtigt. Faren er et billede på Gud. Faren er et billede på Gud om, at han har skabt os alle sammen. Han har skabt Nina. Han har skabt Adi. Han har skabt os alle sammen med nogle talenter og nogle gaver. Helt fra vores barnsben af oplever vi at være i den gave og det talent, som Gud har givet os, så vil vi opleve, at der kommer en god cirkel, som da vi går rundt. Og det er den, vi skal ind i. Vi kan godt føle måske, at vi har misset vores liv på en eller anden måde, og bare spild chancen og gjort et eller andet, der bare har ødelagt det hele. Men Gud vil give os en ny chance. Og nu gør vi sådan, som vi gør nede i børnekirken. Det er børnekirkefolk. Prøv lige at tage jeres fingre. Og alle jer andre ved siden af os. Udenom. Og så strammer vi dem så hårdt, så de bliver hvad? Røde og hvide. Så hårdt skal vi stramme fingrene. Og når jeg har talt til tre, så lukker vi øjnene. Og så beder I efter mig. 1, 2, 3. Luk øjnene. Kære Jesus. Tak, at du elsker mig. Tak, at jeg ikke er en fejl, fordi jeg er som de andre. Eller fordi jeg ikke er som de andre. Men jeg er mig. Og tak, Jesus, at jeg må vokse i at være mig. Og hvis jeg er gået stykker indeni, og gjort noget forkert, så kan du rette det op igen. Så jeg beder dig om, Jesus, at du må tage mit hjerte, og hvis der er krøller i det, så må du rette dem ud igen. I Jesu navn. Amen.